Det her med omstilling til bæredygtighed, det starter jo selvfølgelig ude i hjemmene, men der, hvor vi kan flytte noget, det er ude i virksomhederne. Med Østersøens Brænderi, det startede jeg i starten af 2017 med en ambition om at genstarte den bornholmske spiritus-tradition. Jeg går rigtig meget op i sankning, går rigtig meget op i hele jord-til-bord-tanken. Lang kærlighed til den bornholmske natur, altid kommet rigtig meget af naturen. Og det var også en af baggrundene for at starte, simpelthen det her med at fange den bornholmske natur i en flaske. Her i virksomheden, så går vi op i, at alle vores investeringer, de skal foretages på den mest bæredygtige måde, vi overhovedet kan komme i tanke om. Det startede med, at vi har vist interesse rundt omkring i medierne for gerne at ville være en lille smule mere bæredygtige. Og det resulterede i en invitation til projektet Bæredygtig Bundlinje Bornholm. Et eksempel som at genbruge et restmateriale, som for eksempel pulp fra mosproduktion, kunne hive noget ekstra værdi af ud af det og forædle produktet til et luksusprodukt. Det er noget, vi går rigtig meget op i. Vi har også projekter som et nyt destillationsapparat, hvor NIAS har hjulpet med at udvikle en idé til et apparat, som kan genbruge restvarmen fra forrige produktion til at opvarme næste produktion.